Jeg hedder Jeanette. Jeg er mor til 4. Jeg arbejder som revisor, og det er 4 år siden, jeg købte den ejendom her. Jeg havde også købt det som et investeringsprojekt, fordi der er 400 kvadratmeter mejeri, og så kunne jeg køre noget erhverv samtidig med, at der ville være plads til min familie. Det havde jeg ikke. Jeg var sådan lidt målløs og måtte lige knive mig selv i armen, om det overhovedet kunne være rigtigt. Fordi jeg stod i en mega dårlig situation, fordi det er lidt svært som alenemor at holde 2 husstande, og det er faktisk det, jeg har gjort. Så jeg havde lidt svært ved lige at tro på det. Jeg er bare evigt taknemmelig. Det har været jer, der har hjulpet mig hele vejen til mine spørgsmål, frustration. Kommunikationen har været mega god. Altså, der har været rum og plads til det hele. Jamen altså, I har jo reddet mit liv, og ikke kun mit, også mine børns. Fordi jeg har haft 2 husstande, jeg skulle få til at fungere og være alenemor med 4 unger. Og det er jeg mega taknemmelig for. Jeg tror ikke, jeg ville have givet op, men der ville være lang vej til, at jeg ville give op, men det har været mega hårdt. Og modtage beløbet fra Telekom af, jamen det har gjort, at jeg har fået skatten betalt, som der har ligget. Så det betyder, at jeg kan få 5 uger med mine tvillinger i Thailand nu handling, og det er bare med ro, nærhed og nærvær, som der ikke har været. Jamen den bedste oplevelse, det er jo det der med, at man hele tiden et eller andet sted har jeg levet et liv på afgrænsning faktisk, fordi at jeg ikke har vidst, hvornår faldet måske ville komme, eller et eller andet. Jeg har knoklet for ikke at nå faldet, og var I ikke kommet ind, så var faldet måske sket på et eller andet tidspunkt, fordi jeg ville ikke kunne blive ved med at holde det. Jeg kan give mine varmeste anbefalinger til TIP. De har været med hele vejen, og afgangsstarten har været kanon. Både med rådgivning, vejledning, lytning, alt.